rytter. Og vi har nævnt dem alle sammen undervejs. Alejandro Valverde, Chris Froome, Greg Van Avermaet, Michael Kwiatkowski, Filip Gilbert, Peter Sagan og Tom Dumoulin. Alejandro Valverde, han kører kun en halv sæson. Ja. Og alligevel, så er han helt deroppe. Ja, det er, det er så synd, fordi at, som vi snakkede om inden, at hvis han, hvis vi havde bare havde sat punktum i, ja, i juni måned, så havde der ikke været nogen... Jo, altså så Greg Van Avermaet havde også det der fantastiske forår, men altså, så havde det i hvert fald, der ikke været nogen tvivl om, at der stod mellem de to. Altså det forår, han har, og som han selv sagde, kan jeg huske, efter foråret, at han bliver ved med år efter år at sige, jamen, jeg har aldrig fået en bedre sæsonstart. Men som han sagde, i år, altså det overgår alle mine vildeste fantasier. Han stiller til start i tre etapeløb. Ruta del Sol, Catalonien og Baskerlandet. Og han vinder dem alle sammen, og han vinder dem alle sammen suverænt. Han stiller til start i tre af den her klassiker. Han flopper lidt i Amstel. Han vinder Flesch og Liège, vil jeg våge på at stå mere suverænt, end han har gjort det tidligere. Og det siger ikke så lidt. Det siger ikke så lidt. Så han gør det, han skal, og så bliver han ordentligt købet syg i Paris-Nice. Ja. Så hvis ikke han havde været syg der, så er der i hvert fald noget, der tyder på, at han måske også godt kunne have vundet den. Altså han vandt alt, hvad han rørte ved. Der var, når Valverde var på startstregen, så var det afgjort. Han vandt 11 sejre i løbet fra februar til april. Ja, det er, det er nærmest kun Dylan Teuns, der er på niveau, sådan antal sejre. Det er jo meget, meget imponerende. Så har vi Chris Froome. Ja, vi har allerede snakket om to Grand Tours i samme sæson. Og vi snakker om det inden udsendelsen, at jeg har det måske sådan lidt, at det er svært sådan helt at blive begejstret, fordi han ikke har sådan en masse sejre og sådan noget, og han kører kalkuleret og sådan noget. Men at vinde to Grand Tours i samme sæson, det er bare, at det er bare en præstation, som er svær ligesom at bare måle. Ja. Og ikke bare to i samme sæson, to i træk. Så det er ikke som Contador i 8 med Giro og Vuelta. Det er den første siden Pantani med to i træk. Og det er rigtigt, det kan måske være svært at blive begejstret, men hvis man skal vinde Grand Tours, så er det måden at køre på. Så skal man, som jeg også sagde tidligere, det er det, der er så imponerende ved ham, at han kører hele turen, går aldrig i rød zone, måske Per Gyt, da han er i krise, men ellers vinder det løb fuldstændig kontrolleret med minimalt energiforbrug. Det er svært at snakke om minimalt energiforbrug, hvis man skal vinde Tour de France, men altså han bruger ikke mere, end han skal. Og udnytter de muligheder, han har først i Vuelta, hvor han er i stor form maksimalt, og kører den så kontrolleret hjem. Altså det kan ikke gøres flottere, og han skriver historier og topper det så lige med en bronzemedalje til VM i enkeltstart. Ja. Så det er en forrygende sæson. Ja. Og så vi har snakket om en af de to store kompetenter i den her kategori, Chris Froome og Greg Van Avermaet. Greg Van Avermaet vinder 7 sejre, alle sammen placeret i den første del af sæsonen, og han har en fremragende brostensæson. Man må sige, efter Paris-Roubaix, så går han lidt i dvale. Altså så har han nogle udmærkede sekundære resultater, sådan man bliver nummer 2 på en etape i Touren og i Montreal, eller Quebec var det. Ja. Så han er med, men det når bare slet ikke de højder fra starten, så derfor så føles det også lidt som om, at gæsten går ballon. Ja, og det føles som om, det er så lang tid siden, men hvis man tænker på, altså hans, som vi havde været inde på, altså det er, vi skal tilbage til Bonen i 2012 for at finde en klassikersæson, der matcher det. Han var suveræn gennem hele perioden, og det er kun Milano Sanremo, hvor han ikke leverer et resultat. Men det er så også rigtigt, at i turen ramte han ikke sin topform. Selvom han stadigvæk laver det der resultat i Quebec, og vinder spurten bag de folk, der var kørt væk i Montreal, og han bliver, så vidt jeg husker, 4 i Bing Bang Tour. Så han har resultater, han når bare ikke det samme niveau, og specielt hans VM var skuffende. Så det er lidt tyndt, men omvendt kan man sige, Froome, som også skriver historie, der var det måske lidt omvendt. Han var væk i foråret, og så kører han stærkt sidste sæson. Grunden til, at vi nogle gange lige kigger herover, det er fordi, der er nogen inden fra Danish Bike Awards, som lige kigger hen, de vil gerne bruge det rum, vi står i. Så derfor så prøver vi lige at se, om vi kan blive færdige med listen, selvom vi har lyst til at stå og snakke her i timevis om det her. Så er der Kwiatkowski, som vi har snakket om. Det er lidt et comeback for ham i år med 3 store klassikersejre. Formidabelt hjælpearbejde i Tour de France. Altså, det er nærmest ikke til at måle, hvor meget han havde betydning for Froome's toursejr. Så han var også tilbage på højeste niveau. Ja, og det er måske i virkeligheden der, han kører flottest. Ja. Selvom han vinder de der tre løb, og kører på podiet i Liège også.
og bliver toer i Amstel, så han er der nærmest gennem en hel klassiker sæson. Men der bruger han også, altså der imponerer han måske lige så meget i kraft af sit hoved som i sin fysik, men i turen. Og det der kører han bare afsindig stærkt i terræn, som normalt er for svært for ham. Han er lige ved at vinde den sidste enkeltstart, og det som er nyt for Kwiatkowski, som har været hans problem tidligere, det var at han i de lange løb, at han kunne holde 10 dage, og så døde han. Men her der kørte han jo, altså han kører stærkt. Han er som sagt ved at vinde den sidste enkeltstart, og han bliver 8'er på den første enkeltstart, og det er ham, som sætter Froome op til sit sidste angreb på Isoar på den sidste bjergetrappe. Han kører fantastisk. Ja. Så har vi Philippe Gilbert, som henter 5 sejre i løbet af året, blandt andet Flandern Rundt og Amstel Gold Race. Og det er især de to præstationer især. Mm. Ikke bare resultaterne, men præstationerne, som står frem som det helt store. Og så de kommer på den baggrund, at det er sket efter nogle år, hvor han egentlig er gået i stå, og hvor man egentlig tror, okay, det bliver ikke til noget. Og så siger han, okay, jeg vil bare køre for Quickstep. Mm. I behøver ikke give mig særlig mange penge. Hvis I bare giver mig nogle resultatbonusser, hvis jeg vinder, så er det fint. Og det gjorde han så. Ja. Klassisk Gilbert i kontraktår, så skal han nok. Nu har han fået 2 år i kontrakt, så nu er det spændende at se, om man kan holde det. Så er der Peter Sagan, som har haft et, efter hans standard, stille år. Han har vundet 12 sejre. 10 af dem på Worldtouren, og jeg vil så kigge på det før. I de 6 etapeløb, han gennemfører, der vinder han point, tror jeg, 5 af dem. Han er utrolig stabil, altså det må man bare sige. Han vinder også en Tour de France-etappe, og så vinder han VM. Og det er ligesom det, der gør, at der hæver ham op, ikke? At han, det tredje VM-træk, det er jo absurd. Ja, og man kan sige, jeg tror, hvis ikke han havde de der få millimeter forspring til Christoph på stregen der i Bergen, så tror jeg ikke, han har stået på listen. Altså det er det historiske i det, fordi hans sæson var jo skidt. Og det er i virkeligheden lidt synd, at hans sæson var så skidt. Der er meget, meget debat om hans diskvalifikation fra turen, men der er i hvert fald ingen tvivl om, at han var i forrygende form. Han vandt suverænt den etape lige inden, som var sådan en klassisk Sagan-etape. Men udover det, så skal man bare huske på, at for at Sagan kan vinde cykelløb, det er bare sværere end for alle andre, fordi alle folk kigger på ham. Ja. Og han var afsindig uheldig i klassikerne. Han smider også noget væk. Altså man kan sige, han laver nogle dumme fejl, for eksempel da han taber spurten til Emil Lennon Sanremo, hvor han er den bedste rytter, men han fører jo nærmest uafbrudt til sidst. Så han er den stærkeste. Det er så bare endnu et eksempel på, at han skal være stærkere end de andre for at vinde. Der laver han en fejl, og man kan sige, da han kører ind i den der jakke i Flandern Rundt, det er også hans egen fejl. Så punkterer han 2 gange i Roubaix. Det kan han ikke gøre for, så han er bare ramt af uheld, og så kombineret med, at han laver nogle dumme dispositioner, for eksempel, at han begynder at skændes med Terpstra og Krav igen, Wevelgem også. Altså, der er nogle fejl undervejs, men man må bare sige, at hans niveau har måske i virkeligheden i år været højere, end det har været tidligere. Så må man håbe, at han kan forvalte det bedre næste år. Ja. Så er den sidste på listen af Tom Dumoulin. Vinder Giroen, vinder 2 etaper, det er i sig selv en kæmpe overraskelse. Slår Quintana, som vi snakker om, som kan ses som næstbedste Grand Tour-rytter i verden. Han vinder også 2 VM-titler. VM i oldtidskørsel med Sunweb og VM i enkeltstart, og så vinder han Bing Bang Tour. Mm. Det er jo bare, han vandt næsten alt, hvad han gik. Ja, når han stillede start og ville vinde, så var han der. Ja. Og man kan sige, at udover det, så, altså selv i foråret inden det, han lavede sin sæson meget anderledes til rette i år, fordi han besluttede sig for at tage på højdetræningslejr i Sydafrika, og fokuserer virkelig på sine klatreevner. Og dem viste han allerede først på året, hvor han kører meget stærkt i Abu Dhabi, tror jeg. Jeg tror, han bliver 3 eller 4 samlet. Og igen i Tirreno Adriatico, hvor han så taber hovedet lidt, og bliver så overrasket over, at han kan køre så stærkt på stigninger, og han begynder at angribe for tidligt. Og så følger han det så op i Giroen, efter at han i de første løb har indset, okay, jeg har tabt lidt for meget på min enkeltstart. Ja. Jeg er blevet for god til at køre opad i forhold til min enkeltstart. Det må jeg lige arbejde på. Og så kommer han ind i Giroen og vinder meget overraskende. Smadrer dem i enkeltstarten også. Altså, så fuldstændig. Uden at det synligheden kostede noget opad. Så det klassisk sæson. Det er meget, meget imponerende, det at han har formået at gøre sig til. Fra det, vi havde regnet med, han havde potentiale til, og så til det, han er og til. Som han, jeg kan huske, jeg interviewede ham til VM i Firenze i 2013. Og der havde han lige kørt stærkt i en ekotur, som nu hedder Bing Bang Tour. Og sagde han, hvad så med Grand Tours? Og han stod simpelthen hånlatter op. Det kunne han slet ikke. Og så se, hvor han står i dag. Altså det kommer bag på alle, og det kommer også bag på ham selv. Ja. Så der er i allerhøjeste grad masser af potentiale at bygge på. Ja. Stadig, selvom han har vundet en Grand Tour, der er masser at komme fra ham. Man kan sige, han er ikke færdig endnu. Det var alle de nominerede til årets rytter. Og jeg har fulgt sådan lidt med i afstemningen undervejs til den her, og det har stået fuldstændig lige indtil lige nu.
den sidste stemme, jeg lige kom ind, og det var den, der tippede det. Peter Sagan vinder kategorien med lige knap 25%. Chris Froome bliver nummer to med lige godt 24%. Jeg tror, det er en eller to stemmer, der afgør det. Tom Dumoulin følger efter med 20% af stemmerne. Du har allerede sagt, det sagde du allerede inden, at Peter Sagan, han ville i hvert fald ikke vinde den kategori, fordi han havde ikke haft et godt år. Men man må sige, at Peter Sagan-effekten har en betydning. Ikke bare lige i vores afstemning, men i cykelsporten generelt. Han er bare en stjerne, der kan tiltrække opmærksomhed for alle. Ja, jeg har nemlig, du spurgte mig inden, hvad jeg troede, når jeg lå og sagde, det skal nok passe, at Sagan alligevel ligger højt, bare på grund af Sagan, bare fordi Sagan er Sagan. Ja. Han har bare en stjerne over, som man i øjeblikket ikke finder andre, der har, og man skal vel tilbage til Lance Armstrong for at finde en rytter, som på den måde transcenderer cykelsporten og er en mand, man kender også uden for sportens snævre kreds. Ja. Og det betyder, at han i sig selv bare får mange stemmer, når han så, selvom han har et efter Sagan standard skidt år, så styrkemæssigt har han jo været der, og han skriver historie ved at vinde VM, så på den måde kan det ikke undre. Nej, på den måde er det sådan set fortjent, at han også får den der.